Hey alle sammen, i dag skal jeg spille Slender 7th Street, men jeg spiller Unity-versionen. Det kan godt være, sidste gang var jeg spillet FPS-C-versionen, eller med andre ord, FPS Creators, hvilket er en pisse gammel game engine. Men without further ado, let's go. Yo. Hey Max. Det var bare en hund, jeg skulle lade. Han hedder Max. Han er meget sød. Han er 4 år gammel. Så ja. Men sådan, det var før, ikke? Altså, jeg spillede lige før, ikke? Og så var det, han bare Slenderman spawnede bag mig, efter at have samlet den anden side. Og det bedste er, at man skal kun samle 6 sider. Eller den 6. Ej, jeg gider ikke se det. No one's eyes, så stod no. Huh? Brother, er der nogen game med det her spil, eller hvad er det? Eller er det bare mig, der tripper? Okay, at this point behøver jeg ikke engang flashlight. Gas over. Nej, hvad vil du gasse ud? Turn back, som jeg sagde i min sidste video. What? Hvor er han? Oh fuck, han er der. Bare hvis jeg havde noget boost. Han er lige der, men ham selv er lige der. Så jeg kan enten vælge at stall ham eller ikke. Jeg må hellere cut det der ud. Jeg gider ikke blive bandet, som jeg gjorde sidste gang, hvilket vi ikke taler om. Red light, red light, green light, red light, green light. Yes, yes, yes! Stå lige der! Det lille sonne for... Den lille sonne for står lige der. Mother! Og jeg gør en ting, det er at ståle ham. Mother! Slender, er du okay? I mean, det var værd et forsøg. Altså, det var et værd et forsøg, jo. Så ja. Jamen, tak for at se med på denne video. Og like og subscribe, hvis I vil se mig spille mere af Slenderman Shadow. Og så at man rigtig faktisk kan klare 7th Street uden at dø. Okay, men... ja, bye.